Jeg hedder Kim Bentsen. Jeg er ansat som arbejdsmiljøleder her på Arnaglass i Holmegaard. Chemical Manager er i høj grad en hjælpende hånd til, at vi kan overholde vores certificeringer. Specielt på arbejdsmiljøledelse, altså ISO 45001. Jamen, der er jo forskellige former for risici. Det kan være hudkontakt, det kan være indånding, det kan være eksplosionsfare, brand osv. I forhold til, hvordan man håndterer kemikalierne og håndterer dem på den rigtige måde. Det væsentlige ud af de her 16 punkter, som datablad indeholder, er jo gjort tilgængeligt. Så man skal ikke hen og lede, og man skal ikke hen og taste, og vi skal ikke bruge tid på at opdatere. Det gør systemet. Altså personlige værnemidler, det giver vi jo ud fra databladet, som de punkter, der står benævnt i det. Jeg vil sige, at vi skal bruge handsker og briller osv. til den her givende proces. I forhold til substitution, der laver vi en løbende vurdering, så at sige, at der er farligt produkt, det kan være på kræftlisten eller andre lister, stoflister, jamen så ser vi, om vi kan udfase det ene, det farlige, og så få et mindre farligt ind i huset. Det gør vi også, fordi vi er certificeret i ISO 45001. Jamen det er for at passe på medarbejderne, så de ved, hvad de arbejder med, hvad forsøger de skal tage. Og... Jamen inde på formværkstedet, der har vi en 4 mand, der går og svejser nækringen. Det er dem, der laver mundstykker på flaskerne. Og der bruger de sådan noget pusmiddel, eller flusmiddel, der svejsemiddel, der hedder, hvor det er. Det indeholder nikkel, og de sidder så separat i sådan nogle små svejsekasser og svejser, hvor der så er udsugning. Og for at vi hele tiden har en optimal udsugning, så måler vi faktisk flowmålinger hver tredje måned på de der svejsekasser. Altså alle, der har med kemi at gøre, farlig kemi især, der er det da en stor fordel, at man har sådan en database. Nu er jeg så arbejdsmiljørepræsentant på 2 værksteder, så der kan jeg så gå ind og søge på lige de 2 værksteder samtidig. Altså sådan, så jeg kan se, hvad vi har af stoffer. Så jeg skal ikke sidde og bladre det hele, hvad fabrikken har. Det gør det nemmere, at vi kan gå ind og finde produktet online. Vi kan gå ind og søge på det, hvad risikoer der er ved at bruge produktet, hvordan vi skal håndtere det med udsugning, om vi skal bruge værnemidler, når vi bruger det, eller om der er nogen miljøfare. De manuelle dokumenter, vi har stående, der skal vi jo bruge en del tid på at få printet nye ud og sørge for at få dem skiftet, ikke? Der er det lidt nemmere, at de ligger elektronisk. Jamen, det er, fordi de kan søge viden om det enkelte produkt. Produktets farlighed, er der nogle ting, de skal være opmærksom på i forhold til værnemidler på en hurtig måde. Og de kan gå til en hvilken som helst computer og slå produktet op, og så finde ud af, hvordan overledes man skal håndtere det. Og der er hjælpevideoer, hvis du er i tvivl om et eller andet, hvis du skal lægge et nyt produkt op, eller hvis du skal lave en ny kemisk ABV. Jamen, så er der videoer, der fortæller, hvordan overledes man kommer sikkert igennem den pågældende opgave. Så helt klart fantastisk god brugvenlighed. Jamen, det er alle virksomheder. Det er store som små. Om der er 5 ansatte, eller om der er 800 ansatte, det tror jeg faktisk er lige fedt. Det, der gør det nemt for den enkelte, det er, at det er tilgængeligt, og det er overskueligt og brugbart.